Whiteaway præsenterer Foss Pyrolyseovn i energiklasse A, minus 20%. Ovnen er udstyret med hele 74 liter ovnrum. Så har du plads til det hele. Med lynopvarmning opnår du hurtigt den ønskede temperatur, og ovnen er klar til brug på få minutter. Foss har markedets største bageplader. Så får du plads til at bage til hele familien. Med automatikken i denne ovn vil du få foreslået en temperatur, som er mest optimal i forhold til det valgte program. Få et perfekt resultat hver gang. Ovnen er udstyret med denne soft motion teknologi. Så kan du arbejde hurtigt og nemt i køkkenet, uden at risikere at smække lågen. Denne ovn er udstyret med to pyrolyseprogrammer, så du kan rense ovnen med det program, der passer til tilsmudsningsgraden. Hvis du har brug for yderligere vejledning, både før og efter køb, kan vi kontaktes på chat, e-mail og telefonen.